sur på mig? Mathis? Mathis, hvorfor er du sur på mig? Hvad? Prøv lige at fortælle far, hvorfor er du sur? Må jeg høre, hvorfor du er sur? Vil du ikke prøve? Mathis, er du sur, fordi du ikke må lave ballade ude på badeværelset? Hvad? Mathis, er det fordi du gerne vil ud på badeværelset? Hvad? Er det fordi du gerne vil ud på badeværelset? Hvad vil du lave derude? Hockeystaver, jeg vil lave badeværelset. Hockeystav? Hvad er det for en hockeystav? Prøv lige her. Mathis, vil du prøve at vise mig den hockeystav derude? Må jeg prøve at se, hvad det er, du gerne vil lave derude? Ja, du. Mathis, skal vi prøve at gå ud på badeværelset? Skal vi prøve at gå derud? Mathis, vil du ikke prøve at vise mig, hvorfor du er sur? Mathis, prøv lige at høre her. Mathis, skal vi lige prøve at gå ud på badeværelset? Skal vi prøve at gå derud? Ja, så prøv lige at vise mig, hvad det er, du vil, ikke? Så gå. Kom. Kom. Skal vi gå derud? Hvad skal du med den? Den her, jeg har revet af. Ja, den har du revet af. Men hvad skal du lave herude? Den her? Jamen det er mors. Ja. Ja, det må du ikke lege med. Det er jo derfor, jeg siger, at du ikke må være herude. Det er fordi, du leger med dem. Det er også mor. Ja, den må du gerne lege med. Skal vi gå ind og læse en bog? Jeg er